Jeg synes, når man har siddet sådan en hel uge på kontoret og slet ikke været udenfor, så er noget af det bedste, man kan gøre, inden man går hjem fredag, det er lige at gå ind på geocache.dk, finde en geocache i et område, man måske ikke har været i før, skrive koordinaten ned, og så køre ud en gang i weekenden. Og det man gør, det er, at man taster det der koordinat ind på sin GPS, og så starter man med det koordinat. Og så når man har fundet det, så er det typisk et nyt koordinat, og så på den måde, så går der ellers den vilde GPS-skattejagt rundt i den danske natur. Og det er noget, man kan gøre hele familien. Og børnene synes tit, det er sjovt, fordi at når man finder geocachen, så er det typisk en værbestand beholder, der har et eller andet tema, hvor der er nogle ting i. Og så er det meget almindeligt, at man tager en ting op fra geocachen, og så putter en ny i. Og mange gange så er der også, eller som regel er der en logbog, som man skriver i, man har været der. Men i dag der bliver det mere og mere almindeligt, at man så lige går hjem og slutter af med noget lækker hjemme i sofaen, og så lige går på nettet og går ind på geocache.dk og skriver, at man har været og besøgt kassen og hvad man synes om den.